hvis Carl var med i Fortnite. Jeg elsker mig vel. Det smager så lækkert. Og ja, nu skal jeg smage mig. Hvad nu, hvis Carl var med i X-Factor? Jeg synes, det er som at blive trukket baglæns igennem kloaksystemet. Hvad nu, hvis Carl var med i Minecraft? Hej allesammen. Mit navn er Steve. Hvad nu, hvis Carl var med i Harry Potter? Vi ses, Dumbledore! Avada Kedavra! Jeg vil bare gerne sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe. Ja, det der. Ja, det er min store part for mig. Det her det er den første video på min kanal. Jeg er virkelig glad for, at jeg har en YouTube-kanal. Men vi ses!